Nej. Kan I så få de tunger ind? Kan I? Nej, jeg bliver helt forskrækket. Gynge mere? Så skal Alfred også lige lægge sig ned, så kan jeg godt gynge lidt mere. Ej, Alfred, nu maser du Karl Christian. Nu bliver han mast. Puh, siger han så. Ej, altså, frække ja. Gynge.